Velkommen i hjemmestudiet. Jeg hedder Claus Schønning, og jeg er musiker og har lavet plader i mange år. Og sidste år var det 40 år siden, at jeg lavede min allerførste LP, Lydglimt. Og i den forbindelse så valgte jeg et par år før at genindspille hele den her LP med de nye muligheder, der er i dag. Fordi sagen var, at det var jo meget primitivt forhold, at den her LP blev lavet i sin tid. Og jeg har altid tænkt, kan jeg vide, hvordan det ville have endt med musikken, hvis jeg havde haft de midler til rådighed, som jeg har i dag. Og så tænkte jeg, så er jeg lejligheden til det, og så gik jeg i gang med at genindspille hele pladen med de nye muligheder, jeg har i dag. Og det var ikke så lige til, fordi jeg kunne ikke huske det hele, og der er ikke skrevet noget op i forhold til det, så jeg startede med at lave et grundspor med den oprindelige plade på. Og så tog jeg simpelthen for en ende af at prøve at finde ud af, hvad tempoet var og hvad akkorderne var osv. Hen ad vejen fik jeg så genindspillet alle numrene. Bag Lydglimt, der ligger der faktisk en idé, jeg havde, fordi jeg spillede med en, der hed Joe Banks, som havde et sted, der hed Purple Door, og derinde, der viste jeg lysbilleder, fordi jeg gik også ud og tog fotos. Lysbilleder med ledsaget musik. Og det var sådan, at jeg havde lavet en serie om skov om strande. Og der havde jeg så været ude at tage en masse dias, hvor jeg havde sådan et overblændingsapparat, som man havde kunne få dengang meget avanceret, som gjorde, at billederne langsomt gled over hinanden. Nu var jeg måske en, der havde lidt større baggrund i musik end i foto, så det krævede en hulens masse billeder, før der var nok til, at man kunne være bekendt om historien. Men altså, det var ligesom det, kombinationen af billeder og musik, der interesserede mig rigtig meget, og få musikken til at illustrere nogle motiver. Og det var sådan, da jeg så gik i gang med musikken, så synes jeg faktisk, at musikken ved nogle justeringer kunne stå alene, og derfor valgte jeg så at udgive LP'en. Det var noget af en udfordring at skulle finde ud af, hvordan man skulle få sådan et nummer til at overhovedet blive virkeliggjort. Og det betød faktisk, at inden jeg gik i gang med et nummer, så skulle jeg faktisk nærmest skrive en hel drejebog til det pågældende nummer med, hvad skal der ligge på hvilket spor osv. Og det var jo også sådan, at jeg var nødt til at starte med en eller anden form for rytme. Så jeg havde faktisk en metronom, som jeg brugte, og så prøvede jeg at spille mig frem med akkorder, med en klaveragtig lyd osv. Og så havde jeg ligesom en basis, som jeg så kunne arbejde ud fra. Så optog jeg på spor 1, der lå det. Så optog jeg på spor 2 og 3 og slettede spor 1 og kunne så lægge noget på 1. Så havde jeg 1, 2, 3, det samlede jeg på 4. Så indspillede jeg igen på 1 og 2, som jeg samlede på 3. Så jeg spillede på 1 og spillede på 2. Det gav mig altså en række spor
med de 4 kanaler, jeg havde til rådighed, så kunne jeg alligevel lave sådan en orkestral lyd. Men det krævede også, at jeg vidste, hvad jeg gjorde hvornår. Så det var et temmelig stort arbejde, og det var sådan lidt sjovt faktisk. Men det er jo ret svært måske at sætte sig ind i dag, hvor alt er åbent. Men samtidig har det også for mig været sjovt, fordi hvis jeg nu havde haft de muligheder dengang, hvad ville jeg så have gjort? Fordi det havde givet mig nogle nye muligheder, også for at transponere musikken senere i forløbet og sådan noget. Det kunne jeg slet ikke overskue, hvis jeg skulle sidde og spille. Jeg klippede heller ikke i båndene, så det betød jo, at det hele skulle være rigtigt fra første takt til sidste takt. Så jo, det var noget af et puslespil. Men jeg fik også en vis træning i det efterhånden, så jeg fandt ud af nogle metoder, som gjorde, at det kunne lade sig gøre. Men billeder og musik kombineret var baggrunden for at gå i gang med det projekt Lydglimt.